varmen fortsætter jo bare derudad, uændret. Men som det ser ud lige nu, så ser det ud som om vi får noget regn, en lille smule regn her den 17. juni. Men ikke ret meget. Vi får til gengæld torden. Men jeg har så i dag lige lavet noget herovre, som jeg også kigger og leger med det, og var ung purk, ikke? Det var det her med at fange fugt. Den står så her, og man behøver ikke stramme den op her, fordi når først vandet begynder at sætte sig her, så bliver den tung. Og så kan man ellers høre, hvordan vandet løber ned i. Det kan jo godt bruge herop. Det er simpelthen alle de dræn, der ligger rundt omkring her på ejendommen. Der er lagt dræn ned rigtig mange steder. Det løber så ned i den her tank, over i en tank derovre bagved, når den her den er ved at være fuld. Så starter den derovre og sender det videre væk fra matriklen. Hvilket i min optik er dumt, når vi har sådan nogle tørre perioder som dem her. Men vi havde jo fået at vide, at landet ville blive oversvømmet og alt muligt andet allerede tilbage i 2005. Ikke? Så det er klart, at folk har jo selvfølgelig sikret sig alt, hvad de overhovedet kan, for ikke at få for meget vand. Det er så gået over i den anden grøft. Rigtig flot, ikke? Hurra, hurra. Alt det vand kunne vi faktisk godt have brugt i jorden, ikke? Nå. Det her, det fungerer på den måde, at om aftenen, så falder dukken, selvom det er tørt her, i dagtimerne og så videre, så er der dug om aftenen. Det fanger det her stof. Og det vil sige, at det bliver vådt, og da det har den her trekantede form, de her, det er jo sådan nogle stofblæer, man kan købe på overskudslager og sådan noget. Det er der, jeg har dem fra. Har en masse fra overskudslager. Jeg har købt rigtig mange af dem. Løber der vand igen. Nå. Så fanger den her duggen om aftenen, og det bliver jo selvfølgelig tungere og tungere. Det løber ned. Vandet finder altid den letteste vej. Så det løber ned og begynder at stå og dryppe ned i potten her. Og ved det om aftenen, så fordamper det jo altså ikke så hurtigt. Så det vil sige, det er et selvvandingssystem, som sørger for, at planten her får vand hele tiden. Hver eneste aften, så vil der dryppe vand ned i potten her. Og det er egentlig simpelt, ikke? Det er 2 pinde. Nu, de så har så været malet, og jeg tog ikke lige tiden til at stå og skrabe alt det maling af. Og så er det 2 strips på hver pind til at holde stoffet. Og så løber det vand så ellers bare ned i potten, stille og roligt. Så får planten vand, selvom der er tørt. Og man kan lave det på alle mulige måder. Man skal bare huske, at det her skal være i en trekantet form, så vandet løber den vej ned. Så står det og drypper der. Den er sat i dag. Men det er jo knashamrende tørt, ikke? Altså, der er ikke noget vand. Nu har jeg gået og vandet den her. Og det er så for ærtens skyld derinde. For lidt ærter skal jeg altså nå at have i år. Jeg har de ærter henne, hvor der er kobber og sådan noget. Det er fint nok, men jeg skal altså også lige have lidt ekstra, ikke? Men det virker. Det kan holde planterne våde, fugtige, selvom der er meget varme. Så nu får den lov at hænge der. Dryppe vand ned til potten, for der er fugt i luften hver evig eneste aften og nat. Lad os op videre til det næste. Og må vi lige over se, om selvvandingssystemet her det fungerer. Ja, den er lidt. Og når vi så kigger ned her, så kan vi se, her der er det mega tørt, ikke? Og her hvor den her sådan har gynget frem og tilbage stille og roligt, det er det der er her. Der kan I se, der er jorden fugtig. Det er fugtig jord. Og det her det er knastør jord. Man kan også se det på farven. Der er farveforskel. Det er jo selvfølgelig ikke meget, den får af vand. Og det går langsomt. Men den får vand. Og det går langsomt nedad. Nu er det jo så hver nat, den så høster vand
kluden her. Og det drøber så ned i det område her. Så den vil begynde at dreje, eller sende rødderne herover i planten, ikke? Så efter 2 uger, så er der rimelig fugtigt lige ned i det spor her, ikke? Og så trækker det jo så ud til siderne af vandet, ikke? Så de får skam vand på den her måde. Nok om det. Kan I nu passe rigtig godt på jer selv og hinanden? Så ses vi snart igen.